hvor de møder mennesker, at hjælpe disse mennesker til at forstå hensigten med Martinus' symbolik. Det hænder gang på gang i et arbejde som dette, at man, når mennesker møder dette arbejde første gang, at man da hører, at disse mennesker synes, at Martinus' symboler er overflødige. De mener, at de er vanskelige at forstå, og de synes, at det er lettere at forstå teksten. Sådanne opfattelser vil de komme ud for. De har måske selv haft dem. Men de vil se, at ingen misforståelse er større. Da Martinus i sin tid oplevede den store fødsel, og efter den stod over for dette, at han vidste med sig selv, at han skulle give verden dette verdensbillede, der vidste han, at hans undervisning måtte forme sig på et ganske andet plan, end menneskene før havde mødt det åndelige arbejde. Han vidste, at menneskeheden, indtil hans oplevelse, i virkeligheden havde en syntese af verdens store sandheder, af Guds eksistens, og af den åndelige virkelighed, der eksisterer bag den ydre fysiske verden. Men han oplevede og vidste samtidig, at menneskene havde ingen analyse af dette verdensbillede. De vil se, der er en umådelig forskel mellem disse to tilstande. De vil overalt på jorden i dag kunne møde højt udviklede mennesker, som taler om åndelige problemer. De vil kunne høre meget skønne foredrag, der vil kunne inspirere dem. Men har de et meget fint øre? Et øre, som kan lytte sig igennem de skønne ord, indtil det inderste bag ordene, vil de gang på gang føle en, ligesom et stik i hjertet, en sult i sjælen. Fordi de sandheder, de hører, og som også inspirerer dem mere, fordi de er gammelt kendte. Mere, fordi de appellerer til noget inde i dem, som er smukt, sandt og rigtigt. Men de vil alligevel efter et sådant foredrag, en sådan bog, for det sker jo meget ofte i skønne bøger også, der vil de sidde med en besynderlig fornemmelse af, at de er ikke kommet videre. De har oplevet noget i en ny variation, som de har kendt før. Men de har ikke mødt en analyse. Det, som adskiller vor tid fra fremtiden, og det, som betinger, at Martinus i virkeligheden er den, han er, er det ganske enkle, at han ikke giver os et verdensbillede til vores følelse og en gryende intelligens. Men han giver verdensbilledet til en udviklet følelse, en udviklet intelligens og en gryende intuition. Mens de store lærere før ham stod over for et menneske materiale, i hvis bevidsthed intelligensenergien stod meget svag, og intuitionsenergien var praktisk taget latent, står Martinus over for en menneskehed, der jorden over har bygget enorme mængder af skoler, universiteter, læreranstalter, står over for en menneskehed, hvor børnene allerede fra deres 5. og 6. år oplever en træning af intelligensen, der betinger, at deres evne til at tro er meget degenererende. Degenerationen inden for troslivets område er i et sådan skridt, at den tid er meget nær, hvor denne evne til blind at tro er borte. Ikke alene i Vesterlandene og hos den fremskredne del af menneskeheden i Østen, men også i andre lande, i lande, hvor troen endnu synes at have stor magt.
Vi må her lægge hovedvægten på ordet synes. Da Martinus havde oplevet den store fødsel og var trængt helt til bunds i det, vi kalder tilværelsesmysteriet, var der en ting, som havde åbenbart sig for ham med enorm klarhed. Og det var det jordiske menneskes forhold til hukommelsesenergien. Han havde, hvad ingen før ham har set eller oplevet, han havde erkendt og med sit kosmiske klarsyn set, at hukommelsesenergien ikke alene er for nedadgående, men at den stilling i forhold til det jordiske menneskes mentalitet er en sådan karakter, at udviklede mennesker simpelthen er berøvet evnen til at erindre i små detaljer. Han vidste, hvor omfattende hans verdensbillede ville blive, og derfor skabte han det på to fra hinanden afvigende måder. Han vidste, at det skulle vandre ud i verden af to veje. Det skulle vandre ud i bogform. Men det skulle også vandre ud ved hjælp af lærere. Ordet har stadigvæk en enorm kraft i sig. Ordet er vel nok den realitet, som er blevet mest misbrugt i det århundrede, i hvilken de og jeg lever. Vi har set vældige politiske agitatorer, diktatorer stå frem, og ved ordets vældige magt henrive masser. Ved kosmisk-kemiske kombinationer, som har syntes indlysende, men som i virkeligheden har været en appel til de laveste instinkter, har disse mennesker været ligesom kraftcenterindikatorer, igennem hvilken vældige menneskemængder er blevet styrtet ud i ulykke, i død og i undergang. Men dette misbrug af ordet ændrer ikke den kendsgerning, at denne nye tid, som vi ikke alene går i møde, men som vi selv med vores egen nuværende bevidsthedstilstand befinder os midt i, at denne tid vil få brug for ordet igen, men på en ny måde. Denne nye måde bliver inden for det religiøse liv meget, meget stærkt afvigende fra den gamle måde. Den gamle måde havde til opgave at skabe en vis højtid omkring det religiøse. Vi ser det i alle ceremonierne. Vi ser det i de bygningsværker, der er rejst til ære for Gud. Vi møder det hos utallige mennesker, som hver gang talen falder på det religiøse, skynder sig at lægge ansigtet i visse folder, der svarer til deres forestillinger om den højtidelighed og alvor, hvormed man bør møde det religiøse. Resultatet heraf er ikke overvældende godt set fra et højere plan. Men det er forståeligt, og man kan ikke ændre det, fordi det er et overgangsfænomen. Men de mennesker, som skal være lærere i kosmologi, må være uden lyst til, uden trang til at skabe falske religiøse stemninger. Disse mennesker skal være fuldt vidende om, at det, de er i begreb med, det deres lærergerning går ud på, er en eksakt forvandling af de menneskers sind, som de får som tilhører. Vælger man der den billige løsning, som består i at skabe en slags romantisk stemning, en såkaldt løftelse, så vil den altid rumme en skjult suggestion, som har kosmisk-kemisk
en lammende indflydelse på intelligens og intuitionscentret i det menneske sansesæt, som det underviser. De vil se, at den normale videnskabelige undervisning accepterer dette blankt som forudsætning for sin undervisning. Der kan dermed godt komme noget tørt over en sådan undervisning, men de bør her vide, at denne tørhed kan der aldrig komme over en levende, spirituel undervisning. Jeg opfatter dem altså i dette øjeblik alle sammen som vordende lærere, og jeg agter her i dette kursus at prøve at vise dem den Martinus, som ikke appellerer til en ukontrolleret følelse, men den Martinus, der om 100 år, om 500 år, om 1000 år, om 3000 år, altså i en umådelig fremtid foran os, urokket vil stå som det lys, der fra Norden mentalt kastedes ud over verden. Et lys, som gav hjertet, hvad hjertet har krav på, men som viste menneskene, at intelligensen, at forstandens stilling i det religiøse liv, ikke er mindre end hjertets. Martinus er det første menneske på denne jord, der har vist os selve hadets forudsætning. Evnen til at erindre. Mennesker, som kan hade. Mennesker, som føler sig forfulgte. Mennesker, som mener, at de har været ude for en uretfærdighed, vil normalt altid afsløre sig derigennem, at de kan erindre detaljer fra det, de har oplevet. Tag disse detaljer med over i den nye dag, som altid er et nyt liv, formørker dette nye liv og ser ikke virkeligheden. Martinus er den første, der klart har påvist, at et hvert menneske, som er stolt af sin evne til at erindre, i virkeligheden er et væsen, som advarer sine omgivelser meget stærkt. I fremtiden vil alle kosmisk opdragende mennesker vide, at årsagen til, at kærligheden vokser i verden, og at det rigtige menneskerige vil blive en realitet, er deres manglende evne til at erindre. Men da han samtidig var klar over denne fundamentale sandhed, var han også klar over, at de mennesker, som skulle blive lærere i hans arbejde, jo ikke kunne rejse rundt med dette store værk, jorden over. Han vidste to ting. Han vidste, at dels kunne disse mennesker ikke gøre dette, og dels ville dette værk blive oversat til alle verdens sprog, og normalt, som alle bøger, der oversættes, blive udsat for en mulighed for fejlfortolkning. Den mulighed er 100% udelukket ved det korrektur, hans symboler udgør. Hans symboler er bygget på en sådan måde, at disse farvekombinationer til enhver tid vil korrigere en forkert oversat tekst, men langt mere end det. De udgør, i det øjeblik, man har gennemlæst og studeret teksten, den nøgle til en svindende hukommelse, som betinger, at man overalt, hvor mennesker samles med rene hjerter, det er en meget, meget vigtig ting, at de ved dette, med en indstilling i deres bevidsthed til at lære livet virkelig at kende, der udgør symbolerne en kontaktnøgle til hukommelse, en kombination mellem følelse, intelligens, hukommelse og intuition. Takket være disse symboler kan intuitionen meget hastigt, meget let indfinde sig i lærerens bevidsthed, og livets bogs analyser derigennem åbenbarer sig. Der er en ting, som de aldrig må glemme, når de taler om disse ting til andre mennesker. Først den urokkelige regel.
at man aldrig bør undervise mennesker, som ikke selv har spurgt. At tale om disse ting i utide er lige med at kaste perler for svin. Der kan ikke være mere i glas, indtil det løber over. Og mennesker, som ikke har brug for disse ting, og ikke ved deres egne ord og ønsker har Gud efter dem, bør man lade leve i fred og ro, leve på de forestillinger, som de har. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at de altid meget let kan kende en virkelig sandhedssøger fra en pseudo-sandhedssøger, derigennem, at naturligvis er vores hunger efter at lære det virkelige liv at kende en egoistisk proces. Det nytter ikke her at have den forestilling, at egoismen under alle former er negativ. Det er ikke egoistisk, at vi ønsker solskin i vores sommerferie. Selvom mange andre ønsker regn. Det er ikke egoistisk, at man ønsker at kende sig selv og sin egen kosmiske struktur, altså ikke negativt egoistisk. En sandhedssøger er jo netop et menneske, der tilsidesætter alle hindringer, alle hensyn til egne bekvemmeligheder, alle hensyn til alle sider, Jerendra, måske Buddha. Han stod en aften og så på sin unge hustru og sin lille søn, der lå og sov. Han vidste, at Gud havde kaldt ham til den store opgave, og der er ingen grund til ikke at forstå eller tro, at han havde det frygteligt svært, da han skulle forlade dem. Men han havde intet valg. En hver sandhedssøger eller et hvert menneske, som er forsynet for betroet en mission, har aldrig noget valg. Eftersom der aldrig kan være nogen diskussion imellem et mindre og et større lys. Og derfor vil de se, at virkelige sandhedssøgere afviger fra pseudosandhedssøgere ved at være eksakte. De stiller krav i modsætning til det store flertal, som kan klare sig med følelsesbetonede fremstillinger og finde dem strålende, inspirerende, vidunderlige og alt det, de også er for disse mennesker, så er det, Jesus kalder jordens salt, eller de mennesker, som virkelig skal være med til at løfte andre mennesker ud af gamle tankevaner, af gamle tanketilstande. Disse mennesker ejer i deres bevidsthed, i deres sjælige struktur en vis kølighed, en vis neutralitet, en dybgående forståelse af begrebet psyke, og deres øjne giver sig først til at stråle, deres ører åbner sig først helt i det øjeblik, de står over for en fremstilling af sandheden, som afviger fra det, de tidligere kendte, ved at repræsentere en større skarphed, en større klarhed. Alt dette vidste Martinus var forudsætningerne for hans fremtræden i verden, og hertil er hans analyser skarpe. Vil det forstyrre nogen, at jeg slukker lyset? Hvis der noterer, så skal I blot sige til. Hovedanalysen i Martinus' verdensbillede er analysen af de tre ekser. Denne analyse må de kende. Kender de ikke den analyse, og det oplever vi ofte, at mennesker ikke gør, så får man en hjælpeløs, kludret fremstilling af de tre ekser. Og det må de ikke gøre, for gør de det, så hjælper de ikke. Og de skal og må prøve at forstå, at åndelig hjælp, en virkelig renfærdig åndelig hjælp, må eksistere på et plan, og deres måde at udtrykke deres tanker på, er uangribelig logisk. Der vil altid, for os alle sammen,
være en fristelse til at glide ind i det mere følelsesmæssige, for de mennesker inden for det religiøse liv her har en talentkerne, som ikke er så udviklet, og som ligesom tilfredsstilles, kan man godt sige, igennem denne følelsesmæssige fremstilling. Men det er ikke deres, og det er ikke min opgave. Deres og min opgave er, når mennesker spørger os, der er at svare ud fra en åndelig, redelig tilstand, så sublim, og så meget i kontakt med begrebet logik, at vedkommende føler, at man ikke ønsker at påføre vedkommende nye følelsesforestillinger, men simpelthen ønsker at bidrage til en indre, højintellektuel erkendelse af sandheden. Martinus' hovedanalyse her er eksakt i den betydning, at vi her står over for tre analyser af et og samme problem, nemlig det levende væsen. Tre analyser, som kun er tre, adskilt ved hjælp af intelligensen, men som i intuitionens lys er én stor analyse. I ser allerede her en faldgruppe, og derfor må de studere dette område rigtigt. Tro ikke, at de kan nærme dem en høj åndelig verden uden et slidsomt forarbejde. Foredrag kan ikke forære dem sandheden. En hvilket som helst lærer har i fremtiden kun én mission i forholdet til sine tilhørere, og det er at inspirere dem til selv at gå i gang med at studere. Det er vores opgave, og denne opgave løser man naturligvis bedst der, hvor man klart giver udtryk for, at dette nye verdensbillede ikke kan tilegnes lige i løbet af et øjeblik, men kun kan tilegnes gennem de to veje, som altid har været fulgt af de store. Først en teoretisk tilegnelse, og dernæst alle de forsøg, som livet giver os mulighed for at fuldbyrde, på at føre den viden, vi har erhvervet os, ud i livet som praktisk væremåde. Det er givet, at et arbejde som det, vi her står i, afføder mange golde teoretikere. Det er givet, at mange mennesker, i det øjeblik, de skal til at betale prisen for en højere udvikling, giver op. Jeg tænker her på dette at give afkald, på at spise kød, på at ryge, på at drikke spiritus. Jeg forstår alle disse ting. Jeg forstår dem så dybt, at der aldrig i min egen tankeverden er antydning af uvilje mod nogen eller noget, som ikke fuldbyrder denne indre konsekvens. Men jeg skjuler heller aldrig, og de bør heller aldrig gøre det, for noget menneske, at forudsætningen for at kunne kontakte intuitionsenergien er et blod, som er renset ud for alt det, som dyrisk føde nødvendigvis fylder vores blod med. Blodet er i virkeligheden vores bevidsthedssæde. Blodet gennemskylder det fine instrument, vi kalder hjernen. Og enhver bør forstå, at ophidsede mennesker eller mennesker med urent blod vil være ude af stand til at kontakte denne høje åndelige verden på samme måde som mennesket, der har bestræbt sig på at leve rent og holde sin bevidsthed fri af enhver hadefuld indflydelse. Det er nødvendigt her,
at vise dem og gøre dem opmærksom på, at studiet er universet. Studiet er Guds egen bevidsthed. Ikke er et studium, der kan fuldbyrdes ud fra en ligegyldighedsindstilling. Der er ingen sted i livet, at ordene drager dine sko af, for stedet du står på er helligt, er mere nær virkeligheden end netop her. Martinus viser, at alle levende væsener, som er eller har passeret grænsen fra det egentlige dyrerige og ind i jordmenneskets stadiet, i sig har en centrums fornemmelse, de kalder jeg. Dette jeg udgør selve udtrykket for det selv som levende væsen. Jeg går, jeg står, jeg handler. De vil se, at dette jeg, denne centrums fornemmelse, har alle. Men de vil også se, at her møder vi det første hav af misforståelser. Vi vil se, at menneskene her kalder dette jeg for ånd, for sjæl, for bevidsthed, har et utal af navne for dette jeg. Men dette jeg har intet navn. Denne centrums fornemmelse kan kun beskrives som eksisterende. Og derfor siger Martinus, man må forestille sig denne runde hvide skive, og man må forestille sig dette jeg, udtrykt som X1. Man må forstå, at man kan ikke sige nogen som helst om det. Hverken at det er stort eller småt, gult eller grønt. Ikke nogen som helst. Alt hvad man kan sige eller vil sige om det, er noget, der er et resultat af det. Om jeg'et kan man kun sige, at det eksisterer. Og siger han videre. Om dette jeg kan man sige, at det har en evne til at skabe og frembringe. Da jeg ikke i sin egen natur var hævet over analyse, hævet over form, farver og energi, har det kun en eneste analyse, at det er til, fra evighed og til evighed. Uden grænser er det kun at udtrykke som værende til. Da den skabeevne, det levende væsen har, ikke kan være et resultat af forudgående tænkning, da dette i sig selv ville forudsætte en skabeevne, har analysen af det levende væsens skabeevne den samme analyse som X1, nemlig at den evigt har været og evigt vil være. Og derfor kan man ikke give den nogen anden betegnelse end det han har gjort her, X2. For denne skabeevne er ikke stor, den er ikke lille. Den har ingen udstrækning. Den er bare. Og derfor har Martinus symboliseret den ved denne violette skive med disse udskæringer. Men siger han videre, da X1 og X2 evigt har været, må der evigt have eksisteret et resultat af samarbejdet imellem dem. Og her ser de dette vidunderlige, der består i, at vi ved denne tredeling af en realitet, som er en, evigt vil være en, står over for den første eksakte analyse af over- og underbevidsthed. Står over for dette, at vi her møder det verdens alt, der er tilgængeligt for vores vågne dagsbevidste sansning, nemlig universets energi eller kraft, felter udtrykt ved den seksdeling, som vi her ser. Denne seksdeling er ikke foretaget af Martinus. Der er blot sket det, at der for første gang i vores historie er født et menneske iblandt os med en bevidsthed, som var overlegen nok til at se det, som alle væsener, hvis vandring nedenfra, simpelthen betingede
at de var afskåret fra dette vældige overblik. Sanse evnen nedenfra, i form af alt eksisterende fysisk og psykisk videnskab på jorden, har anstrengt sig grænseløst for at finde ud af, hvorledes disse kosmiske kræfter indbyrdes forholdt sig til hverandre. Henri Bergson, den store franske forfatter, var den første, som gav intuitionen navn. Den første, som forstod, at mennesket havde en evne hinsides intelligensen. En evne til at se, som afveg fra intelligensen derved, at den var selve den kraft, der kunne sætte intelligensen på sporet af nye sandheder. Det er klart, at et væsen i vis bevidsthed intuitionsorganet er så godt som sovende. På dette område har været hjælpeløst. Men det er lige så klart, at det væsen, som skulle hjælpe menneskene til en højere åndelig indsigt, måtte beherske denne kraft totalt. Og det er det, der her er tilfældet. Disse energier kender de nu alle. Jeg behøver her ganske kort at referere til, at de kan ikke vise mig et eneste jordmenneske, ikke et dyr, ikke en plante, ikke et rigtigt menneske, som ikke ved sin egen fremtræden her på det fysiske plan 100% bekræfter Martinus' fremstilling af det problem, vi her beskæftiger os med, nemlig at den kraft i vores sansemæssige struktur, som har den mindste aktionsradius, er instinktet, og derefter følger tyngden eller eksplosionskraften, følelsen, intelligensen, intuitionen og så den indirekte faktor, hukommelsen. Vi ser, at vi har alle disse evner, og når jeg nu taler til dem som lærer, taler til dem som et menneske, der ønsker at bibringe dem en indsigt, som skal gå videre og hjælpe, så må de prøve at forstå, at der er intet sted, de lettere kommer i kontakt med et andet menneske, end når de holder dem til denne sobre fremstilling. Fordi et hvert menneske må indrømme, at det har et jeg. Et hvert menneske må indrømme, at det har en skabe evne. Og et hvert menneske må indrømme, at det har en sjælelig struktur eller en bevidsthed, i hvilken disse kraftcentre eksisterer, og derved bekræfter, at samtidig med, at vi har disse organer, må verdens altet omkring os bestå af en materie, som disse organer kontakter, og vi har da det levende væsen. Vi har da hovedanalysen af det levende væsens kosmiske struktur, jeget, skabe evnen og bevidstheden. De ser her, at jeget er ikke ånd. Ånd, sjæl og bevidsthed er det samme. Og her står de for første gang på en virkelig klippe, når de skal hjælpe andre mennesker, fordi at hvis jeget var ånd, hvorfra så små ånder, hvorfra store ånder? Allerede der brister logikken. Ånd er variabel. Vi skaber vores ånd, vi udvider vores ånd, i akkurat samme grad som vi vekselvirker med universet som levende, brændende sjæle. Der vokser vi i indsigt. Og i akkurat samme grad som vi sløves, i akkurat samme grad som vi ophører med at være levende og overgiver os til vanetænkningens begrænsede sanseoplevelse, er vores åndelige vækst stanset. Enhver kan få dette bekræftet ude i livet. Enhver kan se, at Martinus placering både af kloden og af det jordiske menneskes mål, den kosmiske bevidsthed her, er korrekt. For at hver normalt jordisk menneske ved, at den største hindring for hans åndelige vækst ikke er disse høje intellektuelle kræfter her, men derimod denne kraft her, som netop i kraft af en ganske bestemt foreteelse lægger et slør
hen over sindet og betinger det, vi kalder mørk og ulykkelig skæbne. De ved alle, at mennesker i vis bevidsthed disse ildkræfter er de dominerende, kun kan få inspiration til udløsning af dem igennem dette ene, at de placerer skylden for enhver skuffelse, enhver modgang på andres skuldre. Forudsætningen for en mørk skæbne er illusionen om, at man er offer for et eller andet ondt anslag fra livets side. Der træder den store Gud ud af billedet, og ind i billedet træder de mindre guder. Det er en af deres største missioner at hjælpe det enkelte menneske, som befinder sig i vanskeligheder, til at indse og forstå med hjælp af sit eget intellekt, at intet menneske nogensinde kan høste nogen som helst skæbne, til hvilken det ikke selv er første årsag. Al åndelig befrielse, al åndelig lyssyn ligger i denne ene sætning. Så længe man tror, at livet kan være ondt imod en, tror man i virkeligheden på et forældet verdensbillede med en djævels reelle eksistens. Der er intet voksent, intet modent i denne tilstand, ligegyldigt hvor hjertevarmt man end accepterer det. Åndelig modenhed, åndelig voksenhed vil altid adskille sig fra åndelig umodenhed derigennem, at det åndeligt voksne aldrig angriber Gud, aldrig angriber livet. Man lærer sig kunsten i ydmyghed at bøje sig for dette liv. Hvorfor? Fordi det er den hurtigste vej til det nye liv. Det er den eneste vej, der er os beskåret til at komme ud af det mørke, som vi i kraft af vores kontakt med denne energi selv sænker over vores sjæl. De må prøve at forstå, at den undervisning, som nu ud over verden skal søge at hjælpe menneskene til et større, et renere og et ubrydeligt åndeligt ståsted, må tage sigte på en klargørelse af denne fundamentale sandhed. Det, som er årsagen til navnløs lidelse jorden over, er jo vor genialt udviklede evne til i dag at bruge denne energi i samarbejde med denne energi, helt uden om denne og det. Så derfor, når Martinus placerer mennesket og kloden inden for dette område, så har han ret. Eftersom vi alle, både på krop og sjæl, bærer spor af vores egen mangel på kurs inden for livsområdet. Denne stjerne markerer en sjælelig tilstand, hvor verdens altets kulde for alvor har bundet verdens altets ild. Fra det øjeblik, et menneske kommer hertil, virkelig, ikke blot et blik, for som jeg sagde til dem, gennemgang af det samme kursus, sidste gang, kosmiske blik kan lige så vel føre et menneske til ulykke og lidelse, som det kan føre det til lykke og fremgang. Derfor må de som vordende lærer advare et hvert menneske imod en forceret åndelig udvikling, imod disse dramatiske eksperimenter, der går ud på ved givende øvelser at nærme dem denne verden uden den tilstrækkelige åndelige modenhed. Når den virkelige åndelige modenhed er til stede, betyder denne oplevelse en indtræden i en verden, hvor denne energi for bestandig har tabt herredømmet over den menneskelige sjæl. De vil se, at disse tre enkle symboler her vil kunne give dem anledning
til hundreder af samtaler. De vil se, at de i sig udgør en nøgle til en verden af næsten ufattelig sublim renhed. Fordi de analyser her er hævet over diskussion. Disse analyser udgør en åbenbaring for det modne menneske og en lukket verden for den, hvis ånd endnu ikke er moden nok til at betræde den. Så vil de se, at et af de problemer, der uundgåeligt melder sig i tilknytning til hovedanalysen, er disse kosmiske energiers gennemtrængningsevne, er deres mulighed for at blive beherskede af jeg. For kender man ikke denne gennemtrængningsevne, kan man jo heller ikke beherske dem. Og atter her møder vi på dette symbol en sandhed, som livet overalt bekræfter, ligegyldigt hvorhen man så indretter sin bevidsthed. Vi har her i symbolets højre hjørne guddommens bevidsthed, og vi ser, at den består af en evig kombination af disse kræfter, svarende til alle eksisterende levende væsener i det ganske univers, til mikro og mellem, såvel som til makrokosmos. Vi har her det udsnit af livet, hvor vi befinder os. Vi ser her en verden, som vi kender under navnet planet Riget, og vi ser, at det levende væsen på dette plan i forhold til vores verden, de må ikke tænke nu på forhold til andre verdener, og de må ikke, når de analyserer disse ting og taler med andre mennesker, der er glemme, at selvom plantevæsenet her har en minimumsoplevelse, så har det samme jeg, som eksisterer bag planten, en maksimumsoplevelse et andet sted. Vi ser, at plantevæsenet her har virkelig den mindste bevidsthed, der findes på det fysiske plan, fordi planten kun kan ane forskel mellem behag og ubehag. Planten åbner sig for sollyset og lukker sig for kulden. Planten kan ikke bevæge sig fra sted til sted. Den er bundet til den plads, hvor den står, og den har i kraft af sin specielle struktur endnu ikke nogen bevidst smertefornemmelse. Den kan kun skelne imellem behag og ubehag. Instinktet, som dominerer planteriet, er altså den energi, som har den mindste aktionsradius, og går de videre i deres egen bevidsthed, så ser de, at de kropsligt kun er den fremskredne plante. Deres krop har det lige at vise som planten, at den er bedst og sundest i varme og sollys, og er mindst til rådighed for dem under kulde og ubehagelige forhold. Og de ser, at de deres sjælige strukturer har en sten, der i form af anelse lader dem fornemme visse ting i naturen og mellem mennesker. Men de ved også, at de ikke længere stoler på dette instinkt. De ved lige så godt som jeg, at de for længst har erstattet det ved en kontakt med følelse, intelligens og en gryende intuition. Så ser vi her tyngde energien, eller den verden, hvor vi nu selv befinder os, hvor udviklingen kommer altså herfra. Og vi er nu her og ser, at tyngde energien gennemtrænger instinktet. Tyngde energien er tilværelsens eksplosive kraft, og der hvor den kulminerer i sin første udfoldelse, møder vi den som kraften i tigeren, der springer, løven, der springer. Og der hvor vi møder den i sin kulminerende genialitetsudfoldelse, møder vi den som A, B og C bomber. Eller som den kraft, det jordiske menneske, netop fordi det er afvigende fra dyr, der på vej frem imod en ny verden, har formået at kontakte ind til sin grænse. Og de ser, hvorledes så følelsen gennemtrænger tyngden, intelligensen gennemtrænger følelse, tyngde og instinkt, og så møder de så intuitionen. De ser, at den gennemtrænger alt. Hver af disse farver udtrykker livs syn. Plantens syn på livet er tåget. Det hissige menneskes syn på livet er tåget. Det følelsesbetonede
menneskesyn på livet er to. Og det intelligensbetonede menneskesyn på livet er tåget. Klart er alene det intuition, eller det menneske, som sanser livet igennem intuitionen. De vil se, at her har vi primitive religioner, hvor energierne er blandet på en sådan måde, at dyrerigets magt nu dominerer sjælelivet, og vi har den moralske kodeks, som hedder øje for øje og tand for tand, eller den energi, eller man kan sige den moralske talentkerne, som ligger til grund for alle de af vores reaktioner, der placerer skylden for vores modgang på andre. Hver eneste gang vi nærer en bitter følelse imod nogen eller noget, der tilsyneladende i den ydre verden har forårsaget os fortræd, og spilder al vores kraft og tid på at finde frem til en hævn, der er det denne moralkodeks, der ligger bag de udløsende tankeklimaer. Og det betyder i virkeligheden kun en forlængelse af den tidsperiode, der vil gå, før dette syn kommer til at afløse dette syn. Vi møder det samme indenfor det religiøse liv, hvor en voldsom følelse dominerer. Øjnene kan stråle, og menneskene kan give udtryk for en kontakt med guddommen, som kan virke meget, meget inspirerende. Men en nøgtern og iskold analyse af disse menneskers eget daglige liv og reaktionsmåde over for livet viser, at noget har de fundet, men ikke de vise sten. Det samme gælder, når vi møder mennesker, de hvis bevidsthed intelligensen dominerer på de andre energiers bekostning. Der har vi mennesket, som i kraft af sin materialistiske, videnskabelige indstilling hævder, at alt liv er et resultat af gener og kromosomer, at alt er stof, og døden betyder et endeligt punktum. Men der hvor intuitionen behersker disse kræfter, der toner det billede af Gud frem, som aldrig kan slettes. Og hele dette vældige spil over disse kræfter, som i det ydre liv, inden for den primitive verden, fordi jeg midlertidigt lever, er udtrykt i et erfaringsbekræftet ordsprog, den dumme gennemskuer, den kloge gennemskuer, den mindre kloge, den kloge behersker den dumme. Der er der her tale om jegets anvendelse af energierne, og de ved lige så vel som jeg, at hvor som helst et højere lys trænger ind i et menneskes bevidsthed, bliver virkningen af denne indtrængen, at det nu forstår de andre bedre. Og så ser de, at forudsætningen for, at dette spil kan finde sted, er denne kraft, som de ser, ligger bag dem alle på samme måde som intuitionen. Levende væsen har 5 aktive elementer i sin mentale struktur, nemlig instinkt, tyngde, følelse, intelligens og intuition. Og det har et inaktivt element, nemlig det vi kalder hukommelse, eller den kraft, der absorberer alle vores reaktioner, både de bevidste og de ubevidste, og derved danner, og det skal de vide, basis for hele vores liv.